Er der en læge til stede? Det hører man en gang imellem. Jeg har selv den senere tid oplevet det både i et teater og på et fly, hvor en skuespiller og en passager havde brug for hjælp. Heldigvis var der i begge tilfælde en læge til stede, som kunne hjælpe, så både skuespiller og passager kom på rette fod igen. Vi i virksomheden BB3, som leverer professionelt bestyrelsesarbejde til de ejerledede mindre og mellemstore virksomheder, håber, at man en dag også kan høre, at der er en bestyrelsesformand til stede. Og vi er altid til stede, og vi kan både helbrede og forebygge, så har vi en behandlingsgaranti, der virker. Der er nemlig et stigende antal virksomheder, som har behov for hjælp til at drive deres virksomhed. Det behøver ikke kun være en form for førstehjælp vedrørende en truende likviditet eller et vigende marked. Det kunne også være ønsket om en sparringspartner vedrørende vækst og generationsskifte, eller bare løbende at have en fortrolig person at tale med om løst og fast. Derfor synes vi, at du aktivt bør overveje en sparringspartner, f.eks. via et professionelt bestyrelsesmedlem, så du får friske øjne til at kigge på din virksomhed og ekstra kræfter til at løse vigtige opgaver med. Vi i BB3 sidder nemlig ikke bare og giver gode råd. Vi arbejder med bestyrelsesmedlemmer, som allerede dag 1 løser konkrete opgaver. Find os på vores hjemmeside www.bb3.dk og få en uforpligtende samtale med en af vores partnere. Vi tales ved.